synes, det er fantastisk setup, det her med familiekoncert i sofaen. Det er simpelthen, det skulle man kunne dyrke noget mere. Vi er ikke helt færdige med tøsdrenge. For tøsdrenge, de har en mange gode budskaber. Blandt andet, at vi kan ikke leve alene. Vi skal lige have lidt op, og kan beat it over her. Hey!